Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi med ham her, den flotte fyr. Den gyldne Iron Man. Vi kan lige sutte op en gang. Klar. Nu siger jeg, at jeg spiller med ham. Jeg spiller mest bare med Tony, fordi ham er, han larmer af helvede til, når han løber. Og det er sådan lidt små irriterende. Så jeg spiller lidt med ham, men ikke så alt for meget. Hvordan ser det? Har jeg shadows på eller sådan noget? Har det ikke? Nej. Hvorfor ser han så mørk ud i hovedet? Det ser lidt mærkeligt ud. Nå, okay. Ikke der noget galt i at være mørk, eller jeg skal lyde racistisk, eller noget som helst. Det er bare belysningen her, for ham til at se lidt sjov ud. Yes. Godt. Men vi spiller med Billy i dag. Det er lidt sådan, og vi nåede ikke spille så forfærdeligt meget. Men jeg vil lige have en lille video med ham her. Og nu er det sådan, at jeg kan begynde at unlock de der foil. Nej, holofoil. Hvad hedder det? Det er holofoil. Styles. Ved at stige fra level 180 til 220. Og man når dem alle sammen, det ved jeg ikke. Det kommer lidt an på, om der kommer nogle XP events, tror jeg. Ellers så tror jeg ikke, at jeg når det. Men det vigtigste for mig, det er at komme 190, så jeg får Jennifer Marbles der i holofoil. Det vil jeg gerne. Jeg mener, der skulle være noget weekly challenges video ude. Men det var altså ikke særlig spændende, så dem har jeg sådan lige skrottet. Det eneste, jeg mangler sådan rigtig klart, det er lige at køre lidt i nogle biler. Men ellers så var det sådan nogle ret nemme challenges, så ikke noget spændende optage, men jeg kan lige forklare det lidt, for det der er nogen, der er misstøjt på mappet. Den her, den støjt på mappet. Ja, og det samme med den der. Upstate New York, det er den bygning i Stark Industries, hvor Iron Man er inde i. Altså selve bygningen. Ikke Warehouse eller Vaulten, men kun den bygning der. Der skal I have 7 kister. Og så Heart Lake, det er den der sø, der heroppe. Der skal I bare fiske. Og det er lige om det er fiskehuller, eller om det er bare sådan i vandet. Jeg gjorde det bare i vandet, og så fik nogle small fries. Altså, jeg tror, alt andet, det giver sig selv. Men det er det mærke, de ikke har valgt at tilføje den der på mappet. Det forvirrer lidt mig. Så den der, den vidste jeg godt i forvejen. Det havde jeg læst et eller andet random sted, ikke hvor. Den der, den vidste jeg ikke. Det var noget, jeg skulle google mig frem til. Og fandt så ud af det der. Men ja. Lige den sidste ting engang. Jeg ved godt, det er en lidt lang intro. Men sådan er det altså. Det er fint. Nogle af jer vil nok gerne se dem her. I kan se her, nu har jeg fået alle sølv, alle guld. Så kommer dem her. Og den første, man får, det er Thor. Den får jeg om 4 levels. Den er meget nice, så får man sådan en kappe. Ikke, det er bare lidt det der inde bagved, der er sådan lidt. Men hende der, det er hende, jeg gerne vil have. Hun ser mega fed. Og så er sådan lidt ligeglad efter. Måske ikke Groove, vil jeg gerne have, for den ser lidt sjov med den her style. Men hende der er ret ligeglad med, fordi hun ikke engang, altså det er andet, det var hele. Men det der hvide, det passer bare ikke så godt til, så hun er ikke sådan noget, men det er pæn. Ham her, han ser også vildt dum ud. Mystique, hun er okay, en vil jeg gerne have. Men jeg ved ikke, om jeg kommer helt derop. Og Iron Man har jeg også meget gerne have. Men igen, jeg ved ikke, om jeg kommer derop. Wolverine har man lidt ligeglad med. Om World. Så ja, det må vi jo se til i løbet af sæsonen, om jeg når det op. Man kan ikke købe levels, når man er kommet over level 100. Det er lidt ærgerligt. Jeg har fortrudt lidt nu, at jeg ikke købte en stor pakke i starten af sæsonen, men sådan er det jo. Ja. Lad os bare komme i gang. This is my shotgun. Hallo, lad da være. This is my famous shotgun. Jeg var lidt langt ned. Selv som kæld, jeg har ingen match nu. Eller liv. Den danser. Han er så meget ved, jeg ramte ham. Jeg bliver skudt. Du havde ikke ham, jeg mente, der var low. Det var spøgelser. Så jeg vidste ikke ham der. Ah, okay. Jeg vidste ikke, hvor meget liv. Ah, okay. Please lige giv mig en fisk her. Det var ikke en fisk. Pis. Ej, jeg tror, jeg ramte ham. Okay, jeg skal ramme et skud om jer, det må jeg ikke. Han kommer lige ned og træk, Bobo. Ja, der var en. Jamen, jeg er død. Nu kommer jeg ikke ned og drikke. Nej, det... Nej. Jeg går lige sådan, så ser vi lige, hvad der sker. Det er lidt spændende. Nok en. Om den anden side selvfølgelig. Ui, hun lige... Blup, blup. Han er ikke. Wait, jeg troede, han var død. What a time to meet. Ja. Han har givet op. De kommer nok tilbage. Så den ene. Den her er mig eller sted. Han er inde i huset. Og han prøver at gemme sig. I can see your eyes. Okay, vi skal lige over fiske. Det gør du bare. Fordi jeg vil lige prøve, hvis jeg får en... Jeg har både en chili og en pebermynte en. Så vi, om de stakker med fisk også. Jeg bliver herinde. Herinde er der ikke noget larm. Herinde bliver jeg. Jeg okay. Hvordan er du inde på broen? Oh. Det er faktisk rigtigt, der er ingen lyd overhovedet. What the fuck? Nu der er jeg kan godt høre noget, men det er overhovedet ikke de slemme som det andet.
Jamen hvis du løber her, så bare sådan høre, hvordan det ændrer sig. Ja. Det er indgang til Narnia. Så er der 12 nu, ja. Nok en. Nice. Hej. Lille var med at have en vinde. Der er en domegrøn. Den bliver også rigtig glad for at skyde med. Det er lige dig. Det er sådan. Nå, er det den, der siger det? Ja, det er den, der siger det. Der er en low LOB. Nice. Ja, man ryger bare helvede til. Vi er fucking nederen i de sidste zoner. Der er et spøgelse over vest også. Jeg skal lige se, om jeg kan finde, eller fange en spicy fisk. Jeg smider lige nogle minis. Dem må jeg lige tage op bagefter. Han gav op. Ej, jeg er fuld metal. Åh, spicy fisk. Okay. Okay, så der. Og der. Og der. Det... Nej, okay, det... Jeg tror ikke, det er særlig meget hurtigt. Ja, det... Ja... Så jeg regner med, at jeg bare fløj afsted. Det gjorde jeg ikke. Nå. Han har ham på et 40 skjold. 60 skjold. Jeg tror, det er en AI. Han er 50 skjold. Blaukraut blei... Blaukraut. Hva? Han havde den makker derovre. Jeg tror, det var et spøgelse, han jagtede, var det ikke? Ja, den bot. Nå, okay, men der er et spøgelse her. Det er blaukraut. Det er Gandalf. Jeg tror, det er Gandalf. Okay, sådan. Det er sådan nogle spændende navne, de har fået de der AIs. Er det fordi, jeg ikke spiller så lang tid, der kommer så mange AIs? Nej, det plejer altid at være et par stykker i hver game. Altså, så kommer de sådan, de lander sådan i steder, hvor folk ikke normalt ikke lander, så kommer de sådan løbende. Der er et HP. Der er en brugt broom. Det er Bullerbop. Det er mig. Det er Bullerbop. Det er Billy Bob. Det er Billy Bullerbop. Billy Bullerbop. Billy Bullerbop. Ja, badab. Jeg vil have korset. Det er Billy, det er Billy Bullerbop. Han er low. Nice. Billy Bullerbop. Jeg kan prøve at tage den der med. Det bliver jeg glad for. Jeg kan ikke... Hvor, den sidder fast ind i rampen. Shit, jeg kan jo se fucking 2 meter frem. Ej, det er... Nej, det er lidt mørkt. Og der kommer en bil bag mig. Nej, han er crack. Han er 1 HP. Han skal gå i væk. Fucking it, okay. Åh, oh, jeg bliver skudt. Okay. Ja. Au, okay. Ja. Yeah. Det gør det lidt. Min anden er cracked og... Ja, jeg bliver skudt fra 2 sider. Jeg har ikke noget at løbe. Cracked en. Nej, fuck dig, jeg lige landte på mig. Jeg faldt ned, jeg har ikke noget liv. Nej, han rammer mig. Nej, vi sad i busken. Wow, okay. Ja, nej. Okay, det er ikke tænkt over. Jeg glemte, at explosives virker ind i busken. Den kan vi godt vinde, den her. Ja, det kan vi godt. Så bare lige bruge deres rockets. Jeg æder lige de her rockets der, så de ikke får nogen ekstra. Hvad da? Der er 2 år lavet. De der rockets der, what the fuck? Ja, de er strong. Og de har, der er 2 med RPG'er. Ej, okay, det går jo ondt i øjnene. Den skyder godt. I ørerne, det der. Jeg skal lige høre den nemme imod. Det skal jeg ikke høre længe. Okay. Ja, det gik ikke så godt. Det, min ven, jeg ved ikke, om min squad til den går. Nå, det er fordi, det er teammaten til ham der selvfølgelig. Hvorfor han bare går ud. Han styrer den. Ja, han er død. Ja, spørges på dig. Åh, oh, han tager bilen. Den er også god. Godt. Skyder han. Low. Nice. Ah! Ja, man... Altså, nogle gange kan man godt bruge det til sin fordel, men det er sjældent. Okay, det er den. Nu er det den. Der er sådan en... Jeg tror, det er en ære, der bare skyder ud i luften. Nej, han skyder bare den her. Den er en buske. Hej. Og så har vi så den der ære, der ikke... I ate my space bar. Åh, okay. Oh, nej. Det sker jo. Det hænder, ja. Følelser nu, tror jeg. Eller var det bare en... Jeg synes, det hørte sådan en, der dashede. Det ved jeg ikke. Ja. Det var den. Wait. Det var deres spøgelse. Frem mod dig. Det var, I ate my space bar. Oh, my man. Prøv at skifte til Iron Man, også om han larmer helvede til. Men altså... Åh, det var ikke Iron Man.
Det var Iron Man. Der er folk, der skyder op på Agency, som hedder Runes. Jeg har nakket en. Nakket to. Tror du, hun nakket den der? Jeg tror... Ja, det tror jeg også. Jeg tror, vi er gode. Kastet bare en Agency. Det fungerer meget fint. Følelse død. Og så er der en. Hent ham der. Ham med big pumpen. Død. Nice. Der var det sgu ikke mig. Eller andet. Nå, der var han. Lige med at få øjenkontakt med dem. En meget low. En død. Men han røg helvede til, fordi hans ven døde. Han er også død. Du røg også helvede til? Ja. I am flying. On the wings of love. Hvorfor er det så mørkt så lang tid? Altså, jeg kan ikke spille med efter den her. Jeg kan ikke overføre det her tog her. Nej, det er også lort. Det kan jeg ikke. Jeg kan det. Så må du skrive til mig, når det er gang væk. Så. Okay. Jeg er klar. Okay. Som leger mit spøgelse nu. Det lyder uberligt. Nå, jeg spøgelse ligger. Og spøgelse er død. Du fik spøgelse. Det er Unibeam. Og snak Iron Man keycard. Wow! Ja, det er et con move. Er det, nej. Hvad? Hvad? Jeg tror... Eller bare, at jeg så nogen, der gik, men det var bare bilen, tror jeg. Tror du måske, det er mig? Kan du høre mig løbe? Nej, ja, det er overhovedet ikke det. Det lyder, okay. Som nogen gik på Iron. Nå, okay. Åh, han er her. Han er dårlig. Men jeg er over dårlig. Jeg har bare dårlig. Okay, han er ikke død nu. Hvad fanden? Det er nok. Og bare lige først til. Der. Det er ikke rigtigt. Følelsen kommer. Så er man død. Okay, er han død? Nej. Nej. Her nu. Jeg er så på fire! Ved du, hvor bunden er? Hvor der? Jeg får ikke nogen gills! Jeg er 20. Jeg har 8. Så det er jo faktisk et gennemsnit på 14. Det er en holdpræstation. Ja. Ja. Jeg løber rundt så godt ud. Det er nogen, der skal... Og det gør du ikke særlig godt, så det er sådan lidt uheldigt. Var det ikke mig, eller hvad? Du nu pakker min bot nu, ikke? 360 no scope og 29.718. Du må ikke glemme, hvad det var min. Okay. Jeg var bare tage et skud, bare lige for at se. Jeg var også bare sådan, du gør det sikkert. Overkill. Men sådan er det. Det er min. Det var min no scope, du. Alligevel 29.717, der kom før ham. Det er mange. No. Ja. No. Ja. Det må ikke dræbe ham. Det er min. Han kan love. Det er min. Nej, det er min. Det er min. Han kostede. Hvor fanden bor han af? Yes! Fuck! Kan jeg få et af de der big shields igen? Nej, okay. Så skal du ikke. What? Jeg skal gældes. Jeg har kun 12. What? That's some team spirit, da. Skud på nogen. Skud på nogen. Kæft, jeg er fløj. Det var et spøgels. Nå, du sagde spøgels. Wait, der er en tilbage. Vi er alene mod et spøgels. Nå. What the heck? Ej, det gider jeg ikke. Jeg kører. Nice. What? Der var lige pludselig ingen tilbage, what? Au! Jeg vil også... Det... Nej. Hex.